Livsen. Kom. Kom så. Kom. Ja, kom så. Kom fra mig. Kom. Ja, det er godt. Kom. Kom frem. Kom. Dygtig. Ja, kom så. Kom frem. Ja, kom. Kom. Kom frem. Dygtig. Ja, det er godt. Kom. Kom. Pudding er færdig. Kom. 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 Kom frem. Ja, kom. Kom, Livsen. Kom. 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 Dygtig. Kom. Ja, kom. Kom. Så får jeg gå i gang med... Kom. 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 Kom frem. Ja, kom. Ja, kom. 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 Kom frem. Ja, kom. Kom frem. Kom. Ja. Kom så. Kom. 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 Kom frem. Kom frem. Kom frem. Kom. Ja, kom. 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 Kom frem. Kom. Kom, kom, kom. Kom så fint. Er du ude nu? Næsten. Kom. Ja. Åh. Kom. Kom frem. Kom frem. Kom. Kom så. Kom. Kom. Kom så. Kom. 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 Åh. Kom. Kom frem. Kom så. Kom fint. Ja. Kom. Kom så. Kom så. Kom så, Anne. Kom. Kom så. Kom, Skorpe. Ja, kom så. Kom så, Buddy. Ja. Kom frem. Kom. Kan jeg følges med dig? Hvad? Kan jeg følges med dig? Kom så. Kom så. Kom, Skorpe. Kom. Ja. Kom. Ja, rigtigt. Kom så. Kom. Kom her, Buddy. Kom. Rigtigt. Ja, kom så. Kom. Kom. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Kom så. Kom. Kom så. Kom. Sådan. Dygtig. Og lige ryg. Det var så fint. Så er du på asfalt. Hvad, Skorpe? Ja. Det var så fint.